Kom. Ja, den pukler løs. Ja. Det er godt. Dygtig gris. Ja. Og nu skal vi så se, om den lille gris kan lave regnestykket. Kom. Kom, luring. Kom. Nu spørger jeg grisen om regnestykket. Kom. Kom, luring. Kom. Luring. Hvad er 4 plus 4? Hvad er 4 plus 4? Kom. Ja, han tænker længe over det. 4 plus 4. Kom så, kom. Kom. Ja, sådan. Fuldstændig rigtigt. Et 8-tal. Dygtig gris. Ja. Og kom, kom, Luring, kom. Kom, gris, kom. Nej, nej, nej. Nå. Gå lige ind i kassen, det er også hyggeligt at være, det er. Se, kom.